Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 7 af min Wolfsburg karrieremodserie. Jeg har altså ikke uploadet video i lang tid, og det skal så siges, det er jeg rigtig, rigtig ked af. Og jeg skal nok komme en lille forklaringsvideo på det i morgen, hvor jeg lige kommer med lidt info og så videre, fordi jeg har slet ikke tænkt mig at stoppe på YouTube eller noget som helst, bare roligt. Jeg nyder at lave YouTube mere, end jeg nogensinde har gjort, så det skal jeg nok fortsætte med, men der har bare lige været andre ting, så det kommer i en video i morgen, så bare roligt. Nu skal vi lige fokusere på noget Wolfsburg karrieremod i stedet, for vi kan altså se, vi møder selveste Real Madrid her i Champions League. Og det skulle altså vise sig at blive en rigtig, rigtig, rigtig spændende kamp. Vi stiller selvfølgelig op i allerstærkeste holdopstilling. Og vi kan altså allerede se her, efter 10 minutter er det faktisk os, der kommer op og presser her. Vi lægger den der bold videre til Josef Poulsen i dybden, der altså lige takler bolden der. Og får den altså lagt af til Bufal, der står helt fri ved siden af Josef Poulsen og sparker den der ind til 1-0 til os. Fuldstændig fantastisk start, der kommer foran 1-0 her på Bernabeu. Og vi kan altså lige se den i replayen der også. Josef Poulsen, der kæmper rigtig, rigtig flot for, for bolden her. Først bliver han godt nok lige taklet, men han takler den igen. Og det igen er altså flot af til Bufal, der står helt fri og sparker den der køligt ind til 1-0 til os. 10 minutter senere er det så Real Madrid, der skal op i gear. De skulle selvfølgelig prøve at komme tilbage i kampen. Og her er det altså dem, der kommer rigtig godt igennem her. Her er det altså, ja, det er et rigtig, rigtig ærgerligt mål, vi lukker ind her, som vi kan se. Vi tjekker den lige her i langsom gengivelse igen. Vi er lidt uheldige, at den kommer igennem der, og grund til, at målmanden bliver nødt til at hætte til den, det er simpelthen fordi, at det er vores egen spiller, der faktisk lægger den tilbage, så målmanden kunne ikke tage den op med hænderne, fordi det var en tilbagelægning. Så vi kan se, derfor bliver han altså nødt til at prøve at hætte til den. Og der vinder Benzema altså hustestuelen, og så Schürrle når altså ikke at få klidret bolden ind på stregen. Det er rigtig, rigtig, rigtig uheldigt mål, og rigtig ærgerligt, at vi lukker sådan et mål ind mod, altså når det er sådan en vigtig kamp her nu. Men vi giver ikke op. Vi fortsætter så her, og det er blot 7 minutter senere, og så viser Real Madrid så også bare, hvilke kvaliteter de kan. Altså, her viser de, at de bare er et bedre hold. De spiller så fuldstændig let igennem vores forsvar her igen. Vi kan så se det bale ud på kanten her, lægger den der videre til Rodriguez, der altså smækker den ind til Benzema, der står fuldstændig fri. Og ja, vi kan jo ikke gøre så meget der. Så sådan er det. Men som sagt, vi giver aldrig op. Og vi fortsætter så her. Er det Schürrle, der ligger den der i dybden til Josef Poulsen, og han brænder altså den der chance der fuldstændig fri imod målmanden, og han formår altså at skyde den forbi målet. Rigtig, rigtig, rigtig uheldigt for os. Så sker der ikke så meget mere indtil 78. 20. minut, hvor vi kan se, altså vi får et frispark her. Rodriguez, han bliver altså skadet, og vi bliver nødt til at skifte ham ud der med Jung, som vi kan se. Så er det altså Villarinha, der løber her, kommer rigtig godt igennem, og så bliver han altså taklet af vores egen spiller der. Han var altså lige kommet på skudhold, og så bliver han altså taklet igen af en medspiller, så han altså ikke selv kan få lov til at afslutte. Rigtig, rigtig ærgerligt, og vi kan altså se, vi ligger altså et højt pres på Real Madrid her. Og her er det altså Florenzi, der løber hele vejen igennem, men desværre finder han altså ikke Villarinha ind på kanten der. Eller ind på inden bagerst i feltet der. Og så slutter kampen altså 2-1 til Real Madrid. Jeg må sige, det er et ærgerligt resultat, og jeg synes egentlig, vi fortjener bedre, når vi ser som en helhed på kampen. Fordi Real Madrid udspiller os slet ikke, de udnyttede bare deres chancer. Men sådan er det jo. Spillet var rigtig, rigtig godt, og det er selvfølgelig noget, vi kan tage med i fremtiden. Nu skal vi altså møde selveste Borussia Mönchengladbach. Vi kan se, at de ligger faktisk på førstepladsen her med 17 point, og vi ligger lige bagved med 14 point. Så en sejr ved altså kunne bringe os op på en del førsteplads, så frem de andre selvfølgelig, altså ud over de andre kampe, der også bliver spillet selvfølgelig. Så yes, vi kan så se, at vi stiller med nogenlunde stærk holdopstilling igen her mod Borussia Mönchengladbach. De ligger altså som sagt nummer 1, så vi har altså selvfølgelig også en vis respekt for dem. Men det er altså også, der kommer bedst fra start. Vi ligger ud med en chance her. Makata, der løber ud på kanten her, ligger, dribler forbi forsvarsspilleren der, ligger den der ind til Josef Poulsen, der hætter lige over mål. Rigtig, rigtig ærgerligt for os, at den ikke går ind. Men et fint angreb, vi får på benene der. Og igen er det altså Keita ude på kanten her. Fejler altså lige en rainbow flick der. Han fortsætter altså sit pres her, og den går altså ud til Mørjanspark igen. Det er målmanden, jeg ved ikke, hvad målmanden laver der, men we'll take it. Her er det altså Keita igen, den her gang sparker den direkte ind, og hvem har vi der? Josef Poulsen, mine damer og herrer. Josef Poulsen, bastet, altså som vi kender ham, står på de rigtige steder på de rigtige tidspunkter. Og han banker bare kasser ind, når han har lyst, altså. Vi kan se, det er rigtig, rigtig godt lavet af Keita det her. Ligger den altså flot ind til Josef Poulsen, der er altså fint hælder den der ind i mål. Lidt heldig, at målmanden ikke ser alt for god i den situation der.
Men stadig, det skal ikke tage det fra os, at det var et rigtig, rigtig godt mål. Så er vi altså lige inden halvleg her, og der er altså Borussia Mönchengladbach med en kæmpe chance her. Det er så altså Torgan Hazard, der kommer igennem, lægger den der af til Dermich, der altså lige sparker forbi målet. Heldigvis for os. Og den står altså stadig 1-0 til os ved halvlegen. Vi kan se en langsom gengivelse der. Den går altså lige forbi målet. Heldig, at den ligger lidt bag ham selvfølgelig. Så er der altså også igen her, det er Borussia Mönchengladbach, der får et Borussia Mönchengladbach, der får et hjørnespark. Vi får altså ikke kastet bolden ordentligt op med målmanden, og så sparker de altså på, lige på kanten af feltet der, men den går heldigvis langt over mål. De fortsætter altså presset her, og igen er de altså helt fri inden og skal lige til at sparke. Heldigvis kommer Naldo ind og får taklet, og så kører vi altså kontra. Her er det Luis Gustavo, der spiller den videre til Rodriguez, den unge angreb, eller unge midtbane, vi har givet lov til at, altså vi har givet en kamp til i dag. Han ligger den altså videre til Kaiser, der dribler hele vejen igennem forsvarsspilleren der, sætter ham af igen. Fortsat takler sig til bolden i flere omgange, og i tredje gang er lykkens gang, og så får han altså sparket den ind. Og jeg må sige, ham hos unge højre midt Rodriguez, som vi også kunne se i starten, at jeg lød start inden. Hold kæft, gør han det godt. Det er som om, jo flere kampe han spiller, jo mere nyder jeg at se ham spille. Altså, han gør det fantastisk, og her er det altså Kaiser, der lukker kampen for os, og vi får altså sikret en 2-0 sejr over selveste førstepladsen på Borussia Mönchengladbach. Rigtig, rigtig godt resultat for os. Og det hjælper os altså rigtig, rigtig godt i ligaen, så nu ligger vi altså på de 17 point efter blot 8 kampe, hvilket er fuldstændig fantastisk. Og så er vi altså kommet til det her. Vi får altså et tilbud fra selveste Spanien om at blive landstræner. Og jeg sad sådan lidt og tænkte, okay, for det første er landstræner en, altså, det er en meget stor rolle at påtage sig, og det er ikke noget, jeg havde planerne, jeg ville gøre så tidligt i karrieren. Men når man får tilbud, altså hvorfor ikke? Vi kan se, vi skal altså nå, vi skal deltage i finalen til World til VM, og så skal vi altså vinde EM med Spanien. Vi accepterer altså tilbud, fordi det er sjældent, vi får sådan nogle gode tilbud, så ja, det går vi altså med der. Og så er vi altså kommet til noget helt nyt. Jeg er altså begyndt at tage 3 kampe med, nu hvor vi ikke er noget i transfervindue og så videre, så der ikke er så meget generelt andet at vise end bare kampe, highlights for kampe og så videre. Så jeg tænker altså, det kunne være sjovt at tage 3 kampe med i stedet for kun 2 og gøre episoden lidt længere og komme lidt længere og hurtigere, hvis I forstår. Vi kan altså se, det er en rigtig, rigtig kedelig første halvleg. De får kun, har det kun det ene skud der faktisk. Vi kunne se, at vi lurer til Ruichi start inden, men han gør det bare ikke godt nok. Så vi lader altså Kruse komme ind i stedet for, og det skulle vise sig at blive en rigtig, rigtig god udskiftning. Her er vi altså inde, der spiller en team. Kruse ude af pres der, han får altså bolden med sig der, løber hele vejen ind i feltet, og hvem står helt fri der? Det gør selvfølgelig Keita, mine damer og herrer. De to fortsatte angriber på vores hold i et rigtig, rigtig godt samarbejde der. Igen, vi ser altså lige Kruse. Sikke en indskiftning, vi får lavet der. Takler bolden, lægger den af til Keita, der helt frit kan sparke den der bold i kassen. Og så står den altså 1-0 til os i anden halvleg. Her fortsætter vi så, der er altså Schürrle, der kommer ud på kanten her. Paul dribler hele vejen ind i banen, kommer altså faktisk forbi forsvaret, og igen der. Skal altså til at afslutte lige der, men den bliver altså blokeret og går ud til hjørnespark. Uheldigvis for os. Ellers rigtig, rigtig godt angreb, han får sat op der. Schürrle. Og igen er altså Schürrle, der er ude og lave tullerier på kanten. For så skaffer der så hjørnespark her, som vi bare tager kort. Vi ser her, at Schürrle spiller den kort til Buffal, der laver lidt lækkerier der igen. Kommer forbi forsvarsspillerne, det der rigtig, rigtig fine ting. Men afslutningen sidder bare lige på målmanden desværre. Og vi får altså ikke mere ud af den. Så er vi altså mod kampens ende, og igen kigger vi altså efter et mål, der kan lukke kampen for os. Vi kan se, at Schäfer har vi givet lov til at starte inden her. Han lægger den videre til Schürrle der. Schürrle kommer lige præcis igennem der. Kaiser når lige at flakke bolden videre til Buffal, der lægger den der videre til. Mine damer og herrer, vores unge talent Rodriguez, der står fuldstændig fri og hammer den der ind i mål på kanten af feltet. Og som jeg siger, det er som om for hver kamp han spiller, bliver han bare bedre og bedre. Vi kan så se der. Det er altså så solidt sparket ind det der, og jeg elskede det der mål der. Buffon der ligger den fuldstændig frit af til ham, og det der, det er altså bare knastørt sparket ind. Den sidder som den skal. Og ja, det er sgu godt at se, at han er kommet i gang også, at vi har, nu hvor Villarinha, han er skadet. Så er det altså godt at se, eller ikke Villarinha er skadet, men nu hvor Villarinha altså er på bænken, så er det altså godt at se, at de andre spillere vi sætter ind, også kan finde ud af det. Og vi får altså en 2-0 sejr her, fuldstændig fantastisk. For os, og det her resultat, altså skulle vise sig at blive rigtig, rigtig vigtigt for os, for nu ligger vi altså stadig helt i toppen af Bundesligaen, som vi kan se her på stillingen. Det kan vi så ikke alligevel. Nej, det kan vi så se i Champions League til gengæld, så vi skal spille mod Club Brugge i næste kamp, og der skal vi altså have 2 sejre for at sikre os, at vi kan komme videre.
Så yes, det var sådan set det for den her episode her. Jeg håber virkelig, at I nåede, at jeg begynder at spille 3 kampe i stedet for. Det gør det lidt mere spændende, gør vi kommer hurtigere fremad, kan vi sige. I stedet for, altså 2 kampe per episode, det er bare, det er noget, jeg vil holde mig til, når vi er i gang med transfervindue for eksempel. For episoderne ikke bliver alt for lang. Men så frem vi ikke har noget andet at vise, så kan vi lige så godt bare tage en ekstra kamp jo. Så yes, det håber jeg i hvert fald, at I synes, det er en fin idé. Og ja, så er der sgu ikke rigtig andet at sige, end at tusind tak, fordi I ser med alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nyder den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.